Knap så lige øjeblik. Den går på. 3 sekunder. Højt til begyndelse. Hvis! Nå, så stopper den bare ret her. Hvad fuck laver du, Jacob? Du er op, Jacob! Skal jeg få en nemmere måde at dele med de folk på en instrument, der er? Okay, hele din computer vibrerer, når du gør det der. Du er klar, eller? Han så bare videre. Sid stille. Nu filmer du ikke igen, med. Han gør. Du fælder dit liv. Nå, du vil filme mig, der klikker. Det skal vi altså lige have på video. Hvem er det, der siger de der regnbuepony-lyde? Regnbuepony. Ja, det lyder sådan Altså, det afspejler ikke spil. I et My Little Pony-spil på et tidspunkt. Back Visions Comedy. Ja. Og lige et commercial der. Ja, kom med. Kapsler. Ja, det er fint, det er fint. Det er fint. Sok. Ja, du har kommet her. Ja, du har kommet her. Hov, har du kommet her? Har du copyright? Copyright my ass. Copyright. Stik den i en dåse op med mig. Copyright. Åh, det er dick work, kapsler. Du føler hårdt kaffe. Det skal vi da heller ikke. Nej. Bortset fra de masse voldtægter. Jo, måske ikke så kage, men altså. Hvad er det, Simmer? Fuck yeah, fail. Kasper, du er rigtig kok, du er. Kapsler. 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 Læk. Sådan en dækkapsler. Hvad du laver? Det gør du. Eller jeg gør. Eller du gør også. Du gør også. Brandon, du sidder ikke og piller ved min ting, vel? Ja, jeg sidder. Jeg er nødt til at ham her. Du er så fucking dum, du er kapsler. Han kun sætte en video. Din dyk. Jeg fik 4. Brandon, giver du bare lige share den anden? Hvordan gør man det? Du viste mig ikke, hvordan man gjorde. Jeg har lige set den første. Den tager over. Du må lige linke det ud på Facebook, Brandon. Facebook? Jeg er ikke Du er ikke Facebook? Jamen selv? Ja. Okay, så du lige, skal jeg lige have din MSN senere? Okay. Ah! Kapsler er din fancy kak. I blå trøje og sådan noget, du ved. Blå trøje. En fag han er. Kapsler. En fag han. Skal jeg filme ham i stedet for? Så han er jo... Tror du, han er lige så sjov at filme lige som du er? Nu, din dæk nu. Sokken, big sound. En flippe nø, kapsler. Yeah. Kapsler. Okay. I'm gonna end this shit. Yeah.